Vores gruppe består af Astrid Kapitisk, Tanja Christensen og Laura Æbele. Og vi har formuleret et redegørende spørgsmål, som lyder: hvilke faktorer havde indflydelse på dannelsen af et uafhængigt Italien? Folket i Italien ønskede samlet og uafhængigt Italien. Til udviklingen mod et uafhængigt og samlet Italien har 3 personer en stor betydning, nemlig Vincenzo Giovardi, Cesare Balbo og Massimo de Asclepio. Vincenzo Giovardi havde en idé om, at en pave skulle stå i spidsen for en føderation. Denne idé fik en stor betydning, da den forenede de konservative og de moderate. Eksempelvis påvirkede denne idé den romerske pave Pius IX. Han ønskede nemlig at være leder af føderationen. Derfor frigjorde han en del oprørere fra deres fængselsstraffe. Efterfølgende ændrede han på en række reformer. Herunder ændrede han på en reform, således at man fik tilladelse til at oprette politiske klubber. Eftersom paven ændrede en masse reformer, som var til fordel for de moderate, blev han kendt som den liberale pave. Men det var blot en myte, eftersom han trak kirketroppen ud af uafhængighedskrigen, hvilket de moderate ikke ønskede. Dette fik paven til at drage eksil. Pius IX fandt sig ikke i dette og søgte hjælp fra Spanien, Napoli og Østrig. Dog var disse lande ikke trussel mod oprørerne, som ønskede samlet op til Italien. Det var derimod Frankrig. Oprørerne havde troet, at Frankrig ville støtte dem. Men imidlertid i Paris var der en nationalforsamling, hvor der var et katolsk flertal om at støtte paven. Louis Napoleon havde brug for hjælp. Han og paven gik mod oprørerne. Cesare Balbo kom med en idé om, at han skulle presse Østrig ud af Italien og i stedet indtage Balkan. Massimo d'Asclepio kom med et forslag om, at man skulle støtte legender om reformer og nødvendigt. Herudover foreslog han, at folket, som kæmpede for et uafhængigt Italien, skulle have tillid til kongen Carlo Alberto, som tidligere havde forbudt folket. Sommer. Laura, du læser for hurtigt.